Du må ikke kalde det udvalg. Du må ikke kalde det noget særligt. Du må ikke kalde det det. Det må du ikke kalde det. Det må du ikke, men du må ikke, du må ikke se dig selv som bedre. Du må ikke synes, du har mere ret end andre. Du må ikke se dig som bedre. Det må du ikke. Men det må du så ikke, nej. Men du må godt forskelsbehandle folk. Ikke? Man må ikke som, altså uskrevne regler, man må ikke som en enkelt person, dreng eller pige, mand eller kvinde. Afhængig af folks underlige definitioner i deres hoved. Du må ikke føle, du er anderledes og bedre end andre. Eller noget særligt. Positivt eller negativt, men de må godt diskriminere. Andre må godt sætte dig i en position, hvor du bliver behandlet dårligere. Hvor du bliver diskrimineret på baggrund af en anden, som du måske ikke engang selv ved, hvad er. Men du må ikke føle dig anderledes. Du må ikke føle dig bedre. Du må ikke føle, du skiller dig ud. Vi tager den igen. De må gerne behandle dig helt anderledes, end de behandler andre, og det vil sige faktisk dårligere. Og få mere opmærksomhed på en underlig måde. Mere kritik. Færre rettigheder til at udtrykke dig. Færre rettigheder til at leve det liv, du vil. Det må de godt gøre mod dig. Men du må ikke fortælle dem, at du føler dig bedre, klogere, anderledes, mere spirituel, noget som helst. Det må du ikke. Det tror jeg er rigtigt. De føler. De må kværne dig. De må behandle dig anderledes. Men du må ikke komme tilbage og sige, at du er anderledes. Vi tager den igen. De må godt forskelsbehandle dig, diskriminere dig. Genere dig, hader dig, bryder dig ned, gør alt, hvad de kan, bryder dig dit liv. Men du må ikke gå ud og sige til dem, at du føler dig anderledes, mere retfærdig, bedre, eller noget som helst, klogere, og for den sags skyld smukkere. Det må du ikke. Det er kun dem, der må give dig en forskelsbehandling, en diskrimination, en isolation, alt muligt. Men du må ikke gå ud og sige, at du føler, du har mere ret, at du er bedre eller anderledes, eller siger noget rigtigt, eller på nogen måde andet som helst. Så kan der være grupper, der bliver hædet, og så er der enkelte personer. En enkelt person, der bliver udsat for det her. Det er ikke spurgt ret, og du må ikke agitere for det, fordi du skal gøre noget for andre. Men dem, du skal gøre noget for, de ser sig også som en gruppe mod dig, så det er svært ikke at være en person, der står for dig selv, for du har ikke ret mange andre, der står for. Alle de ting, der har været nu omkring kvindeligheden og de her ting her. Jeg ved ikke, hvornår det opstår. Jeg kan ikke lade være med at have en teori om, at det er nogle myter, man har lavet for at forhindre, at det her TR-ump skal projekter og andre projekter ikke måtte komme igennem. Så har man lavet en form for kulturel udskamning på internet og andre steder omkring dem, der sagde, for eksempel ham imod. Og det er ekstremt smertefuldt at gennemgå. Og de mennesker, der holder øje, at de mennesker, der sammenligner sig og føler sig bedre, de kan tydeligvis ikke mærke, hvad de påfører af smerte. Man kan godt kalde det påfører, for du kan ikke have det resteri ud af det. Hvad de påfører af smerte mod enkelte personer. Derfor har jeg været så vred omkring alle de kvinder i det her lokale, som folk, fordi de er styret af frygt, og de er... Enten er de meget sådan drillesyge og med på mændene, så, eller også er de styrer for folk, der gemmer sig. Men de stiller ikke op over for dem, der kæmper imod. De er der ikke for en. De er der ikke for en. Det er fejt, og det er ondt, og det er ukvindeligt. Ja, nej, jeg vil faktisk ikke bruge ordet. Kvindelighed er ikke nødvendigvis et positivt ord. Maskulinitet er ikke nødvendigvis et positivt ord. Det er i hvert fald forræderisk. Det er i hvert fald modbydeligt. Og jeg kan ikke se, hvad det tjener andet, end at være med til at ødelægge projektet yderligere. Jeg kan ikke se, hvad det skal til for andet, end at grave vores egen grav sammen. Du må ikke hive folk op. Du må ikke gøre noget. Og jeg har svært at se, hvem nyder godt af det her? Hvem nyder godt af jeres opførsel? Hvad konsekvenser har den her opførsel for andre, vores klode for det hele? Og så må man ikke føle sig bedre ved det. Men du har ikke noget at tale med. I producerer narcissister, men der kan vel også være narcissister, der har gode meninger. Finder ud af, hvad det er, man har gjort af ekstremt kriminelle handlinger, der nærmest er hvor man prøver at skjule, at man faktisk har at nogle mennesker i det her samfund faktisk har morderiske tendenser og vil praktisere det. For at prøve at skjule, hvad det egentlig er, de gør. For at dække over hinanden i hemmeligheder. At der er altså statshemmeligheder. Og korruption. Altså hvor meget korruption og hvor mange menneskeliv, man vil ødelægge. På den bekostning, at man vil have projekt igennem.
Og at alt, hvor mange mennesker, der har vel været med i det her, for selv ikke at lide under det, et yderst egoistiske årsager. Og ikke bare af egoistiske årsager for en selv, men fandme også af egoistiske årsager, der har konsekvenser for folks børn og alt muligt. At det har været ubetænksomt projekt på alle områder. Ja, jeg er forarvet. Jeg kan ikke lade være med at sige, at jeg er forarvet over, at det skal se pænt ud, forstå mig ret. Det synes jeg sgu egentlig også, min eget. Jeg synes også, jeg har rigtig meget stil for at sige det på den måde. Men altså forstå mig sådan dyrt eller statusagtigt så. Så glemmer vi det med skønhed, fordi det er der delte mening om, skal jeg helt så sige. Men at det skal se flot ud, eller prale altså et eller andet ud. Ikke? Lad være med, for jeg behøver ikke finde ordet, fordi jeg synes ikke, jeg mangler. At folk har virkelig den her ægle form for had og kritik og snagen og sammenligning og smålighed, sådan, at folk der ikke engang har turde gå ind og sige, ja, den her sådan småborgerlige bundske sådan holde øje på den her barnagtige nedrige måde for at sige det rent ud. Og det har også været, hvad det var, sådan skoleagtigt, men blandet med kriminalitet og vold og systemvold og korruption, at man har givet at gøre det, og især at det er gået ud over det, man fører videre på den her klode. Så er det, jeg siger, Gud, stop det. Du har lov til at være det menneske, du er. Vi har lov til at være det menneske, du er. Ingen skal have lov til at gå og blande sig på den måde. Det står i menneskerettighederne. Man må ikke blande sig unødigt. Og man må ikke skabe rygter om nogen, der i forvejen har søgt sådan reelt asyl, eller som kan tage som en eller anden form for ly, eller eksil, eller et eller andet, som i forvejen har haft det svært. Og skabe yderligere, måske falske rygter af kriminalisering, så gør folk endnu mere jaget, end de var i forvejen. Ingen respekt for dig. Find ud af dig selv og dit eget liv. Stop den nedrige snagen. Det kan ikke være andre menneskers ansvar. Det handler om deres identitet. Man er alle sammen et spejl. Man skal ikke kun kigge efter sit ydre i det spejl. Hvis man er i stand til det, det gælder selvfølgelig også mig, men det er lidt svært, når folk ikke vil høre, ikke? Og ikke vil kommunikere. Du er nødt til at bruge det spejl til at se helt ind i, ikke bare hvem du er, men også se ind i det spejl, hvad det egentlig er, du gør mod andre mennesker i dit ekstreme, ubegribelige, ondsindede selvoptagethed. Du der. Tak. Jeg må gerne føle mig bedre, fordi der er nogen, der har gjort noget virkelig sindssygt vanvittigt. Og lige præcis i den forbindelse må jeg godt være arrogant. For det er ikke i orden, de her handlinger. Jeg må gerne føle mig bedre lige nu, når jeg sidder og siger, du har ødelagt så mange menneskeliv. Og jeg kan ikke forstå, at du får lov til at gå fri. Tak. Gud i himlen. Gud i himlen, frels os. Hjælp det her nu. I Jesu navn. Eller hvem du tror på. Tak og amen.